Mit navn det er Flemming Nutzhorn, og jeg er tropsfører her for Vejlefjord Trop. Det har været siden 2017. Når børn de bliver spejder her på Vejlefjord Trop, så vil de få en fantastisk oplevelse herude i den smukke natur. De vil få et fællesskab, som de faktisk ikke får andre steder. Der er ikke nogen, der får lov til at gå alene. Der er ikke nogen, der ikke er brug for. På spejder der er det virkelig sådan, at vi har brug for alle. Samtidig så vil de opleve et fantastisk kammeratskab og en masse spændende oplevelser med kanosejlads, bål, sove ude i naturen, i teltture. Det børn kan lære af at være spejder, det er at samarbejde. Det er også at lære, at de finder deres egne stærke sider, deres ressourcer, glæden ved naturen. Og der er jo noget, som naturen kan, som man ikke kan få nogen andre steder. Det giver en ro og en fred, som er helt utroligt. Og så også det, at de finder ud af, at der er altid brug for dem. Det er ligegyldigt, hvilke evner de har, men så er der brug for dem. Jamen, turene gør mange ting. Den ene ting, det er selvfølgelig vores fællesskab blandt både ledere, altså spejderfører og børnene. Og de unge mennesker, det er den ene ting. Den anden ting, det er, at de bliver udfordret i de opgaver, de får. Vi kan arbejde med kort og kompas, vi arbejder med knop. Det, som de jo også gør, det er jo også en ting, der hjælper børnene til at blive mere selvstændige. Fordi vi oplever ofte, at mange børn de har svært ved at komme væk fra deres mor og far. Men børnene, de lærer at blive mere selvstændige. De lærer at kunne sove uden deres mor og far, og på den måde vokser de og bliver mere og mere modne. Det er med til at bygge den enkelte op, deres personlighed, deres selvtillid i virkeligheden og selvværd, hvor de finder ud af, at de faktisk lykkes med en masse ting. Så når de kommer hjem, og måske har de haft hjemme ved en af dagene eller noget, og at de så har blevet der, uden at blive hentet hjem af forældrene, så har de bare fået en helt sejr og sagde, yes, vi gjorde det, jeg gjorde det. Og det er det, som vores ture også gør. Når vi synger sammen som spejdere, det at sidde omkring bålet, så bliver det ikke bedre. Altså det at gå til spejder, det er at sidde og synge sammen omkring bålet. Det er det, jeg husker, da jeg var helt lille dreng. Og det er det, der gør, at jeg faktisk bliver ved og ved og ved og ved. For det giver et fællesskab og en glæde, som man faktisk ikke finder andre steder. Hvor synger man hen i dag? Det er ikke ret mange steder, man synger sammen på den måde der.